Den er med en af dem her. Ved tyrkis tag. Eller hvad fanden det er for en farve. Nå, jeg ser fast. Jeg ser kraftigt med fast! Yes! Så. Der er nogen, der lander samme sted som os. Ja. Fy, det er godt. Åh, jeg sidder fast. Jeg sidder kraftedeme fast!